Hej Beauties. Ja, i dag har vi en Q&A, som det er stille og roligt søndag, så vi har en Q&A, og jeg bad jer om at sende lidt ind på Instagram, så vi går lige derind, og så skal vi lige sørge for, at telefonen er lidt lydløs, hvis det skulle komme lidt. Så skal vi lige herind. Bum, bum, bum. Ja. Vi har fra en Nordland, og jeg tænker, det er en hund selvfølgelig. Spørg, hvad er min favoritmusiker? Sange. Hvis vi tager sådan lige pc med min, lige nu med en helt ny musiker, som jeg først nu har fået øjnene op for, så er det The Weeknd, og min yndlingssang er Blinding Lights i øjeblikket, fordi den har sådan lidt en 80'er tone i sig. Sådan, den har den der gode bouncy feel, som jeg godt kan lide. Så det er lige i øjeblikket er The Weeknd min favoritmusiker. Så spørger hun også min yndlingsserie. Hvad er min yndlingsserie? Det var sådan en anbefaling fra min kusine, Virgin River på Netflix. Sådan en rigtig, rigtig, rigtig feel-good serie, og den går bare direkte i hjertet. Det er en romantisk en, og det er en romantisk serie, og den er bare sådan, det er en feel-good en. Sådan Virgin River, som jeg ser frem til, at anden sæson kommer på. Og så The Witcher, som jeg også bare ser frem til med anden sæson. Den er så god, den er simpelthen så god. Og hvad med min yndlingsyoutuber? Min yndlingsyoutuber, der har jeg jo lige fået sådan rekindled lidt min kærlighed for nogle af de britiske, som hvad hedder Lily Pebbles, og The Anna Edit, og Estelle Lalonde, og så Mark Ferris. Jeg elsker Mark. Jeg elsker ham. Han er min lille Libra-bror. Altså min vægtbror i Miss Chantay. Jeg elsker ham. Elsker jeg Jeffrey Star. Jeg ved godt, han er lidt controversial, men jeg kan godt lide ham. Og Patrick Star kan jeg også godt lide. Og så selvfølgelig, nu er Michelle Phan kommet lidt tilbage, og så er jeg bare sådan, yes, queen. Mother, hun er tilbage. Hun er tilbage, hvor hun startede, og det er jeg kun glad for. Der er en del. Altså, Zoe Sock, hende ser jeg stadigvæk. Hende er jeg bare vild med. Hun er bare så helt nede på jorden. Jeg elsker folk, der er nede på jorden. De tager det ikke så højt tid. Det er bare sådan, yes. Og ja, hvem er min største make-up-inspiration? Der må jeg jo så gå tilbage til sådan der til Michelle Phan, for hun er sådan, hun er den, jeg ser op til make-up-wise, og det helt, fordi hun nærmest introducerede mig mere til make-upens verden, end jeg kendte til før. Derfor næste år er det jo 10 års liv, jeg blev med den her kanal. Så er det 11 år siden, jeg begyndte at se hende. Og det er bare sådan, Så det, lige nu er det 10 år siden, jeg begyndte at se Michelle Phan, og det er bare sådan lidt, hun er bare lidt icon, og så har jeg også sådan lidt stadig sådan med, I ved, I kender sådan en kvindelig kok, hun hedder Rachel Kuhn, hun er sådan lidt mit girl crusher, det har hun været en del år. Men hun har sådan lidt den der franske stilagtig noget med hendes makeup, sådan rød læber, meget minimalt, bare sådan, jeg elsker det. Ja, det var så fra en Nordland. Hvem er næste? Så har vi Jane Katrine, som lige siger, at det er så hyggeligt, når jeg laver mine Q&A's. Så tak for det, Jane. Hvad er det første, jeg skal lave, når karantænen er slut? Det er familie. Det er familien, som min mor, hun har lovet, at der skal bare være total grillaften, som mine brødre, de skal komme selvfølgelig. Forhåbentlig kommer de. Krydsfingre, for altså, de er vild med grillmad, og de er simpelthen bare de der grillmestre på en eller anden måde. Og der er bare sådan, vi begynder at grille fra klokken 5, og så skal vi bare være udenfor og grille, hvis vejret tillader det selvfølgelig. Og jamen, altså, det skal bare være total familiegrillaften, og det er bare sådan, det er bare så rart. Jeg elsker det. Og forhåbentlig så sker det også, en af de første ting, at jeg nok samles med mine venner. Og vi bare sådan, vi skal give hinanden et kæmpe kram, og vi skal bare råhygge. Det er sådan lidt det scenarie, jeg håber på. Spørg om jeg kunne finde på at lave nogle madlavningsvideoer. Jeg har faktisk et par stykker, der skal komme. Sådan, jeg har en,
jeg har lovet en af jer sådan derinde på YouTube, som jeg har med en kommentar. Det var med, jeg tror det var med bloggen. Sådan sådan hvordan jeg laver mine burgerboller, fordi jeg har fået opskriften. Og så har jeg også tænkt mig, at jeg skal vise, hvordan jeg laver pitabrød, fordi det er meget rart. Altså lige i øjeblikket, der går mange jo hjemme, og så er det bare sådan, vi skal prøve at lave noget af de ting, vi køber selv. Vi skal prøve, altså burgerboller kan man lave, man kan lave pitabrød, og det er altså ikke så svært. Så jeg viser jo selvfølgelig, hvad hedder de glutenfri versioner af det. Men jeg ved så ikke med burgerboller, om man kan lave dem med hvede mel, det ved jeg ikke. Fordi jeg er jo vedemelsallergiker, og så er jeg nødt til at lave på glutenfri mel. Så. Hvis jeg selv kunne vælge, hvor jeg helst ville bo i Danmark, hvor vil jeg så gerne bo hen? Jeg har jo lidt en plan om, at jeg gerne vil flytte til Fyn. Fordi jeg har faktisk familie derovre, det på min mors side. Familien. Fordi jeg vil gerne bo på Fyn. Jeg har kun, det var sådan år tilbage, 7. klasse lejretur, vi skulle til Jylland, Sydjylland, et sted, der hedder Jels, hvor der var et vandrehjem engang. Det er der ikke mere. Men det er bare sådan, kørt bare lige over Fyn. Ikke noget med at lige stoppe der på Odense station eller noget som helst. Vi kørte bare lige over til Kolding station, og så skulle vi med bus eller sådan noget. Men Fyn lyder som et godt sted, hvor jeg kunne bo. Sådan. Ja, der er bare et eller andet ved Fyn, der bare tiltrækker mig. Et eller andet sted på Fyn, som måske sådan hen ad sådan Nordfyn eller sådan. Sådan det er sådan, Fyn tiltrækker mig på flere forskellige måder. Så har vi der fru Lykke, eller Lykke, som vi jo hedder. Spørg, hvad jeg synes om Tiger King. Jeg har ikke set Tiger King. Jeg har ikke faldet med på den bølge, fordi jeg tænker, den altså, jeg har set flere sådan af de YouTuberne, bare sådan lige sætter et kæmpe spørgsmål og sagt, hvad er det, jeg lige har set, så jeg tror ikke, jeg skal se den. Beskriv min drømmemand med tre ord. Det er jo sådan lidt svært, ikke? Kærlig. Generøs. Kærlig, generøs. Spontan eller... Så er det spontan eller... Nu til... Sådan. Til stede. Så ja. Så spørger hun, om jeg nogensinde har været tiltrukket af en kvinde. Det er der også en anden, der har spurgt om, altså, om jeg har været i tvivl med min seksualitet. Jeg har aldrig sådan... Det har jeg ikke. Jeg har ikke været tiltrukket af en kvinde. Altså, når jeg ser en kvinde, og jeg synes, hun er... Wow, hun er en flot kvinde, så kan jeg jo godt sige... Og det, selvom det er en af mine veninder, så kan jeg sige, du ser saftigt brændt godt ud i aften. Du ser smuk ud. Du er bare så put together. Men jeg har aldrig været tiltrukket af en kvinde. Det har jeg ikke, og sådan, jeg har altid været sikker på min egen seksualitet, så jeg har altid været tiltrukket af mænd. Altid været tiltrukket af mænd. Og altså, jeg har ikke noget imod homoseksualitet, eller biseksualitet, eller transkønnet og drag queens. Altså, jeg har et par veninder, skal jeg jo sige nu, fordi de er transkvinder. Og en af dem er faktisk drag queen, så det er bare sådan, yes, det er fedt. Og jeg har da også homoseksuelle venner, og altså, hvis du har en homoseksuel ven, så har du en ven for livet, for de er simpelthen så dejlige. De er skønne, de er der bare for en. Jeg elsker dem. Spørg om jeg nogensinde har farvet hår? Ja, jeg har farvet mit hår ret en del gange. Jeg har været kastanjerød, mahognirød, jeg har været mørkebrun, jeg har farvet mit hår skandinavisk blond. Sådan kastanje eller mahognirød, dem har jeg været i hvert fald fire gange. Og så har jeg været en enkelt gang, hvor jeg har været mørkebrun, og det klæder mig ikke, jeg ligner Snehvide. Den farve gør mig så bleg. Og så har jeg været, så har jeg selvfølgelig været skandinavisk blond. Og ja, så jeg har haft farvet mit hår, men og jeg går også i tanken, at jeg skal have farvet mit hår, fordi jeg vil gerne have sådan lidt en varm, lys kastanje eller sådan noget der omkring. Ja. Hvordan går det med mit helbred? Jo tak, det går da. Det går faktisk fint. Altså lige i øjeblikket er der birkepollensæson, så jeg har lidt løbende næse og lidt løbende øjne, så ja, det kører på den måde. Men ellers går det meget godt. Jeg har fået min yoga. Jeg er kommet ind i min yoga-træning igen, så det går ind. Så går det ind.
meget bedre. Det, så ja, god råd, hvis man gerne vil købe en bil ligesom mig. Det er ikke. Det skal selvfølgelig praktisk. Du skal tænke praktisk i det lange løb, fordi en 3-dørs, nej. Det er meget nemmere med en 4-dørs, for så tænker du også i det lange løb, okay, der skal være plads til arm. Jeg skal kunne lukke en dør op, så jeg kan komme ind med en autostol. Jeg skal have et ordentligt bagagerum, hvor jeg kan stille barnevognsliften ind og understellet til barnevognen. Det skal være en ordentlig bil. Det skal være en ordentlig ting. Sådan, du skal allerede sådan tænke familiebil. Og så selvfølgelig, du skal have din forsikring, når du nu skal have en over og hvad det end skal være. Ja, altså, men tænk praktisk frem for alt, sådan at det skal være en 5-dørs. En 5-dørs er altid god, og ja, jeg har min vogn, det er en benzin, så, men jeg vil jo gerne have sådan, jeg vil gerne have lidt handel, som jeg tænker elbil eller en hybrid, sådan det er sådan, det er den, jeg tænker på, når jeg først skal have en anden bil. Hvordan kan det være, at jeg ikke har et kæledyr? Jeg har haft mig det her så mange år tilbage. Det var da vi havde hund hjemme hos mine forældre. Han blev der 8-9 år, vi måtte aflede ham. Men lige i øjeblikket, hvor jeg bor, kan jeg ikke forestille mig at have et kæledyr. Skal man have en hund, for eksempel, som jeg gerne vil have, så er det bedst, at man har sit eget hus, hvor der er en have, og den kan løbe ud. Her, jeg har ikke mange kvadratmeter at bo på. Jeg bor på, 27 kvadratmeter. Og det er ikke meget for en aktiv hund. Og der er en meget lille gårdhave, og så skal man gå tur. Men jeg vil ikke byde en hund at bo, som det er et kollegie. Det vil jeg ikke byde en hund overhovedet. Så jeg venter til, at jeg bor i et hus, hvor der er plads til at have en hund. Hvor jeg virkelig kan virkelig fokusere på den hund. Hvad jeg synes om plastikkirurgi? Det er jo faktisk et meget personligt spørgsmål. Altså, jeg har da selv tænkt på, at når jeg når en vis alder, så skal jeg have bare et brystløft, så mine piger de kommer op på plads, hvor de skal være. Så det er jo sådan personligt, altså har du brug for en næseoperation for lige at rette til, selvfølgelig gør det, for at du kan føle dig tilpas med dig selv. Et øjenløft, hvis din øjenlåg begynder virkelig at hænge ned over dine øjne, så du ikke kan se noget, så gør det. Det er noget helt personligt med plastikkirurgi. Har du en lille barn, altså min barn, den er ikke stor, og jeg havde også tænkt på, at jeg skulle have indlæg, men måske ikke. Så, men hvis du gerne vil have det, gør det. Det er simpelthen det er en meget personligt spørgsmål. Altså jeg vil ikke sige, at du skal gå fuldstændig overlappet med plastikkirurgien og alt for meget Botox og alt det der. Det er et personligt spørgsmål, det kommer an på den individuelle, men hvis det er noget for, at du føler sig tilpas med dig selv, jamen selvfølgelig. Så gør det. Jeg vil ikke blande mig. Så ja, det er sådan mit. Så spørger Lykke også, at hendes kusine Mathilde er i gang med at strikke. Godt råd til en nybegynder. Øvelse gør mester. Begynd ud med den almindelige retstrikning, og så kan du begynde på vrang. Og så kan du ellers begynde at sige, nu skal jeg begynde på patentstrikken, som er lidt anderledes. Nu skal jeg lære at lave knaphuller. Og altså det er bare sådan øvelse. Bliv ved at lære den der med den der strikkefasthed, sådan hold den der tråd sådan hen over dine fingre lidt strammere end du måske gør lige i starten, fordi jeg var selv den der okay, den her sidder meget, den hænger meget løs den der, så var det meget, så strikkefastheden den var meget meget slatten. Den var sådan, det så pludselig meget slatten ud, så prøv at holde den lidt stram, den snor. Garnet hen over fingeren, mens du strikker. Men læg ud med retstrikken, den er basic, den kan virkelig hjælpe dig. Og så måske bare have et øvestykke, så okay, nu strikker jeg lige lidt ret, nu begynder jeg så lidt på vrang, og nu prøver jeg lige patenten. Ja, nu prøver jeg lige at lave et hul, nu prøver jeg lige at udvide strikkestykket og det hele. Bare øvelse. Ja, det er sådan mit råd. Har jeg nogensinde fået nogle grimme beskeder og ulækre beskeder i min indbakke som offentlig person? Nej, altså så kendt er jeg jo heller ikke. Det kan jo godt ske. Altså, jeg har fået de der beskeder nogle gange fra mænd. Fra et andet land. Sådan,
hi beautiful, bla bla bla. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor mænd nu om sådan tror, at Instagram er en af den nye dating app, for det er det jo ikke. Så jeg er bare sådan, jeg har ikke fået nogen ulykker besked. Jeg har bare fået nogle lidt kontroversielle beskeder, skal vi sige sådan på den måde. Men jeg slæder igen, jeg har haft, altså, ja, og det er en helt anden historie med en af mine gamle gymnasiekammerater. Så den hopper vi ikke ind på. Men jeg har ikke fået sådan nogen, som en offentlig person. Jeg er stadig lidt i mørket, så det er meget rart. Kunne jeg overveje et nyt meetup i Lyngby Storcenter efter corona? Det kunne da godt være. Det kunne da godt være. Jeg har ikke haft et meetup været 2 år. 2-3 år eller sådan noget. Jeg har ikke haft et meetup i så lang tid. Men det kunne vi da jo arrangere. Det kunne vi jo godt arrangere. Nu ved jeg ikke, hvor stort Lyngby Storcenter er. Jeg har aldrig været i Lyngby Storcenter, men jeg har altid gerne ville til Lyngby Storcenter, hvor jeg hører kun gode ting om Lyngby Storcenter. Også fra min mor og det hele. Så ja, så smutter vi lige til Kongens Lyngby. Min mor, hun er barnfødt i Kongens Lyngby, så ja, hun er lidt lyngbygan, så kan man vel kalde det. Ja, Drømmestad, den har vi været inde. Så spørger Nyk også, hvor går min drømmerejse til? Min drømmerejse. Jeg har jo et par stykker. Jeg kunne godt tænke mig at komme til Grækenland. Jeg kunne godt tænke mig at komme til Grækenland. Min morfar og min storebror har været der. Så det er virkelig bare sådan, jeg kunne godt tænke mig at komme til Athene. Jeg kunne godt tænke mig at komme til at stå ved foden af Olympen og det hele. Bare sådan mærke de her energier, der nu er. Og jeg kunne også tænke mig at komme til London. Og de, nå ja, men jeg er da lidt misundelig på min lillebror, som har været der på studietur. Bare sådan, Og jeg kunne også godt tænke mig at komme til Dublin, for den der missede jeg med 3.G's studieturen faktisk. Fordi jeg skulle til noget læge og have løg lige den uge, og det er bare sådan, hvor irriterende. Og jeg kan huske, min engelsklærer ville så gerne have haft mig med. Så der vil jeg også gerne til. Jeg vil gerne til Dublin, og jeg vil til London. Jeg vil gerne til Amerika. For hævende. Jeg ved godt, at den tur til London eller til Amerika, den kommer til at koste knaller. Men det kunne jeg godt tænke mig. Hvad synes jeg om Kardashian-Jenner-familien? Jeg har ingen kommentar på det, for jeg ser ikke Keeping Up with Kardashian, så sådan er det. Redigerer jeg mine billeder? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg bruger faktisk bare PowerPoint, og så bruger jeg også på den her, der bruger jeg Facetune. Og hvad hedder den anden, som jeg også bruger? InCollege appen. Sådan Facetune og InCollege. Jeg vil redigere selv mine billeder, fordi jeg har ikke andre end mig selv her i huset til at gøre det. Min yndlings te-smag, chai. Chai-te er højt på. Den ligger nummer et, og så kommer Darjeeling, og så kommer mango. Det er sådan min top 3. Jeg elsker chai-te. Chai-te latte. Jeg elsker den der kanelsmag. Spørg mig ikke hvorfor, men jeg elsker den. Min yndlingsapp lige øjeblikket, der er det faktisk lidt Instagram. Der er sådan med Louise Pendland, som jeg også ser sådan, hende begyndte jeg at se på grund af Zoe Sock. Hun er jo sådan der lifestyle og mom-youtuber. Hun kommer med noget rigtig godt, og så laver hun lives lige i øjeblikket. Det er bare sådan, det er så hyggeligt. Bare på Instagram, jeg scroller lige igennem, bam bam bam. Jeg er ikke sådan røget ind på den der TikTok, fordi jeg tror, at det er ikke lige sådan, jeg er sådan en blanding mellem en boomer og en millennial, men TikTok, den er mere for millennials, tror jeg. Men jeg er sådan en boom millennial, det er mig. Men TikTok, jeg tror, jeg kommer ikke på det. Men Instagram og Twitter og Pinterest, den bruger jeg også en del. Jeg bruger Pinterest, når jeg skal lige sådan tjekke, jeg har ikke inspiration til mit tøj lige op. Så går vi ind, så dør der inspiration, vi skal have fat i nogle af de her basic. Så Pinterest, den kan jeg også godt lide. Facebook, den har været derop, men den er ikke så meget mere. Facebook, det er bare til at holde kontakt med venner og familie for mig. Har jeg nogensinde fået lavet falske negle eller eyelash extensions? Nej, ikke eyelash extensions. Jeg kan ikke forestille mig at få det, fordi jeg har så sarte øjenlåg og bare de steder, jeg har sarte øjne, så det kan jeg ikke forestille mig. Jeg vil ikke have
Jeg tror, jeg vil være en sådan en eyelash extensions artist værste mareridt, sådan hele tiden ligger og blinker med øjnene. Men ikke når, endelig når jeg får farvet vipper, så er der ikke noget galt. Falske nej, kun, det er kun jeg selv har sat på, og så er det. Men ellers har jeg ikke fået lavet, fordi min, jeg er faktisk meget glad for min negle. Jeg passer godt på min negle, altså nu ser det ikke så kønt ud med neglelakken, men jeg passer godt på min negle. Så, men jeg kunne ikke finde på sådan at få lavet falske nej, sådan gel lak og altså, ellers hvad det nu skulle være. Det kunne jeg ikke finde på. Nogensinde spillet Sims? Nej, men jeg har siddet på sidelinjen og set, hvordan der blev spillet, men nej, jeg har ikke prøvet til at spille. Mit drømmejob? Puh, altså hvis jeg kunne bare fortsætte som YouTuber, så ville det være så fedt. Det ville være fedt bare at leve af YouTube, men nå ja, så mange i Gitty Beauty familien har vi jo heller ikke endnu. Så ja, men det gad jeg altså godt, så man bare kunne leve det her, men sådan er det jo ikke. Så, men kunne jeg blive udgivet som forfatter, så kunne jeg leve det. Det, sådan, det er jo backup planen, det er forfatteren. Men så skal jeg lige virkelig komme ind i mit skrivehjørne, mit skrivehjørne. Og det, jeg har været lidt udad her på det sidste. Så, og det skulle man jo ikke tro sådan her med det her hjemmekarantæne og alt det der. Men jeg går lidt udad. Der er ikke lige sådan en inspiration for det i øjeblikket. Der er en lille skriveblok i vejen. Ja, det var lykke. Ja, det var... Ja, så har jeg faktisk en besked fra en af mine tidligere naboer. Sådan skriver, hvordan går det, så sagt, du er YouTuber. Ja, jeg er rigtig mere ikke så højt med, at jeg er YouTuber. Men nu spørger jeg, hvordan det går, Anna-Marie. Jo, det går faktisk fint. Det går godt, altså. Det er jo en underlig situation, vi er i. Men jeg prøver at få det bedste ud af det, sådan jeg har fået en god... Jeg har endelig efter sådan... Jeg tror, det var efter 3 uger, der kom jeg endelig ind i en rytme med den her hjemmekarantæne. Så nu har jeg en hverdag, og tiden går pludselig meget hurtigt, synes jeg. Så går det, når man endelig får en hverdag ud af at gå hjem, så går timerne bare derudad. Der er sådan, jeg står op og laver morgenyoga mandag til fredag i weekenden, der skal kroppen lige have lov at slappe af. Sådan lørdag, søndag slapper af. Men så morgenyoga og aftenyoga mandag til fredag, så, og så nu er jeg også kommet ind sådan med, at jeg mediterer også hver dag, sådan det lige, vi skal lige clear the mind. Og jeg laver min madplan, jeg laver madplaner, sådan, så jeg kan få tømt ud af mine fryser, og så kan jeg sige, okay, hvad kan jeg lave af det her kød, hvad kan jeg lave med de her grøntsager, jeg skal have tømt ud, og så bliver man bliver mere ekspert, der kommer flere eksperimenter ind. Ja, den skal også lige af, det er sådan, den er memory card ikke kan holde til, ja, ikke kan indholde mere end 4 gigabyte, og jeg snakkede i mere end hver 25 minutter, så ja. Men det var faktisk alle de spørgsmål, som I havde stillet sådan inde på Instagram, og hvis I har flere spørgsmål, jamen, så send en DM, og så skal jeg svare med det samme. Stil den med kommentarerne her for neden af videoen. Ja, men så håber jeg, I nyder den her Q&A, så husk at abonnere og kommentere, og følg mig på, så kan I følge mig op på alle mine sociale medier. Og så ses vi i min næste video. Ha' det godt så længe. Hej!